Grønlands rolle før og under 2. verdenskrig kan opdeles i flere faser. Grønland havde forbindelse til Norge gennem Norge, og nordboerne etablerede bosættelser på øen. I 1400-tallet ophørte nordboernes bosættelse, og der skete en spredning af neo-inuitisk indvandring langs kysterne. Dette var en tid, hvor Grønland var nært knyttet til det norske og senere danske rige. I 1721 blev der igen etableret veje forbindelser mellem Grønland og Danmark-Norge gennem den norske præst Hans Egede, der var missionær og støttet af den danske konge. Dette førte til etableringen af handelsmonopoler, hvor Grønland var underlagt dansk kontrol, og handlen med Grønland var betinget af støtte til missionen. Grønland var administreret som en dansk koloni, hvor grønlænderne ikke havde valgret til rigsdagen, men der blev oprettet valgte forsamlinger til lokaladministrationen. I denne periode blev der foretaget investeringer i uddannelse og sundhedsvæsen i Grønland, samtidig med at økonomien baseret på fiskeri og handel udviklede sig. Under den tyske besættelse af Danmark i 1940 blev forbindelsen til Grønland afbrudt. Landsfædrene i Grønland søgte forbindelse med det neutrale USA for at undgå tysk besættelse. Dette førte til indgåelsen af Grønlandstraktaten i 1941 med USA, hvilket førte til etableringen af amerikanske flyvepladser og militære baser i Grønland. Efter befrielsen i 1945 ønskede Grønland at modernisere og selvstændiggøre sig. Der blev gennemført omfattende investeringer i uddannelse, sundhedsvæsen og infrastruktur. Grønland overtog de statsejede virksomheder og tjenester og udviklede sin økonomi baseret på fiskeri og olieudvinding. En relevant kilde at kigge på er overenskomst om Grønlands forsvar af Henrik Kaufmann og Cordell Hull. Denne kilde, som er en overenskomst om Grønlands forsvar mellem Danmark og USA, underskrevet den 9. april 1941, giver primært indblik i Grønlands rolle under 2. verdenskrig og den strategiske betydning af Grønland på det tidspunkt. Selvom kilden primært er relevant for 2. verdenskrig, kan den stadig give nogle indirekte indsigter i Grønlands rolle før og under krigen. Aftalen nævner, at Grønland blev betragtet som en potentiel trussel som et udgangspunkt for angreb mod det amerikanske kontinent på grund af den pågående europæiske krig. Dette indikerer Grønlands strategiske betydning som en position tættere på Europa i Nordatlanten. Aftalen bekræfter Danmarks suverænitet over Grønland, og det danske diplomati spillede en afgørende rolle i denne aftale. Dette vidner om, at Grønland forblev under dansk kontrol under 2. verdenskrig. Aftalen tillod USA at etablere en militær tilstedeværelse og leje landområder i Grønland til forsvarsformål. Dette indikerer, at USA så Grønland som et vigtigt område for at beskytte nordamerikansk territorium og forsvare sig mod eventuelle trusler fra Europa. Aftalen blev indgået under krigen og skulle forblive i kraft, indtil de nuværende farer for det amerikanske kontinents fred og sikkerhed er ophørt. Dette viser, at Grønland forblev af strategisk interesse i hele 2. verdenskrig, og at aftalen var tidsbegrænset, da parterne forventede, at situationen kunne ændre sig efter krigen. Selvom denne kilde primært omhandler 2. verdenskrig, giver den indblik i, hvordan Grønland blev betragtet som en vigtig komponent i strategien for at beskytte det nordamerikanske kontinent under krigen. Dette kan antyde, at Grønlands strategiske betydning var relevant før og under krigen. Yes, så var der spørgsmålet, hvad var baggrunden for afkoloniseringen af Grønland? Og efter 2. verdenskrig begyndte verden at tale om at droppe kolonierne, og det galt også Grønland, som Danmark havde haft kontrol over som en slags koloni siden 1721. Og i årene 1945-1954 blev spørgsmålet om, hvad der skulle ske med Grønland, en vigtig del af Danmarks FN-politik. Danmark havde skrevet under på FN-pagten i 1945, hvor de sagde, at de ville gøre tingene bedre for folk i deres kolonier. FN spurgte i 1946, om Danmark faktisk havde en koloni, og hvis de sagde ja, skulle de rapportere det til FN. Og dengang der var Sovjetunionen og USA, de ville ligesom gerne af med kolonierne af politiske og ideologiske årsager, og da de begge havde vundet 2. verdenskrig, kunne de ligesom sætte dagsordenen. I starten nægtede Danmark at kalde Grønland for en koloni, fordi de mente, at de ikke havde udnyttet det på samme måde som for eksempel kolonierne i Afrika og Asien. Men senere så de ligesom fordelene ved at kalde det en koloni, især på grund af Grønlands vigtige sted mellem Sovjetunionen og USA. Og i 1950 kom en kommission med planer for at gøre tingene bedre i Grønland. Nogle lov blev vedtaget for at modernisere landet,
Og disse love styrkede ligesom opfattelsen af Danmark som en god kolonimagt. Og ja, FN lavede en liste i begyndelsen af 1950'erne for, hvornår en koloni kunne blive ligeværdig med moderlandet. Danmark vil have en integration som faktor, og det blev godkendt af FN. Samtidig blev Danmark brugt ligesom Grønlands strategiske position til at få fordele i Washington under den kolde krig. Og i 1952 blev Grønland foreslået som en del af ligesom Danmarks Grønland. I 1952 blev Grønland foreslået som en del af Danmark i en grundlovsændring, og det blev ligesom godkendt af Grønlands landsråd. Så i 1953 blev grundloven ændret, og Grønland blev et amt med 2 paladser i det danske folketing. Ja, og i 1954 der blev Grønland fik Grønland ny status, som blev præsenteret til FN. Danmark blev anerkendt som en god kolonimagt. Integration blev accepteret som en faktor, og FN sagde, at Grønland ikke længere var en koloni. Og sådan bevarede Danmark en vigtig del af riget, mens kolonier over hele verden gradvist forsvandt. Og Grønland forblev et dansk amt indtil 1979, hvor de fik hjemmestyre. Efter afslutningen af 2. verdenskrig og Danmarks optagelse i NATO, indgik USA og Danmark en ny traktat, som gav USA ret til at opføre og udbygge eksisterende militæranlæg i Grønland. Og kort efter det, der begyndte USA i alt hemmelighed at udbygge det, der kaldes for Thule Air Base nu, som var under kodenavnet Operation Blue Jay. Den daværende udenrigsminister for Danmark, Ole Bjørn Kraft, forsikrede rigsdagen, at nye amerikanske anlæg på Grønland ikke bare ville blive forelagt til godkendelse, men ville også blive placeret steder, hvor det ikke gav kontakt eller problemer for den grønlandske befolkning. Da forslaget blev fremlagt foran rigsdagen, var anlægget allerede i fuld gang, og det var ret tydeligt, at det ville kollidere med flytningen af grønlændere. Og i 1953, der udsender regeringen en meddelelse, som fortæller, at man er blevet enige med grønlændernes ønske, eller dem, der boede i Thule, omkring Thule, om at flytte fra Thule. Dog var det her altså ikke helt sandt. For man løj blandt andet om, hvorfor flytningen tog afsted. Man sagde, at det var på grund af de dårlige fangstforhold, som byggelsen af Thule Airbase medførte. Men i virkeligheden skyldes det, at der skulle stå luftværnsbatterier, som skulle stå og beskytte den her base. Der var heller ikke noget ønske om flytning fra grønlændere eller eskimoernes side. Præsten og inspektøren i Thule blev på den tid inviteret til et møde i København omkring forhandlinger om flytningen af Thule, eller befolkningen fra Thule. Men i virkeligheden var det ikke nogen forhandling, og de fik i virkeligheden bare at vide, hvordan tingene var, og de ville komme til at blive. Herefter blev befolkningen i Thule på meget kort tid tvangsflyttet fra deres hjem til et andet sted, som hedder Karnak, med værre fangstforhold og værre økonomi. Og for at sammenligne blev der altså brugt over $1 milliard på opførelsen af Thule-basen, men kun $100.000 blev brugt til at hjælpe de tvangsflyttede. I mange år prøvede befolkningen, som kom fra Thule, at få en erstatning gennem forskellige retssager mod den danske regering. De endte med at få 500.000 kroner og 15.000 til 25.000 kroner til de enkelte, der var blevet tvunget til at flytte. Det var en flyulykke, der fandt sted i 1968, den 21. januar ved Thule Air Base i Grønland. Det var et amerikansk bombefly, der ombord havde 4 brandbomber. Flyet styrtede efterfølgende ned, efter der var en brand ombord på flyet. Dette flystyrt resulterede i,
at der kom politiske spændinger mellem Danmark og USA. Danmark var altså utilfreds med, at USA ikke havde informeret om bombernes tilstedeværelse og bombernes potentielle fare for at forårsage radioaktiv forurening ved Thulebasen. Ulykken den skabte også offentlige bekymringer om sikkerheden, da nogle danskere følte, at de udenlandske militære baser kunne bringe Danmark i fare. Og der var også bekymring om at have atomvåben i nærheden af civile beboede områder, og det skabte debat om, hvorvidt Danmark skulle tillade opbevaring af våben som dem, der var ombord på flyet. Og det rejste også nogle spørgsmål blandt danskerne om, hvorvidt Grønland skulle have noget at sige i denne debat. Fordi at det, der egentlig blev diskuteret og debatteret, det foregik jo egentlig på deres territorie. Ulykken den havde jo også alvorlige konsekvenser for Grønland, fordi der jo var spredning af radioaktive materialer, efter at flyets crash site spredte det ud over lange distancer. Og der var også snak om langsigtede miljøpåvirkninger af denne radioaktive spredning. Thulearbejderne, de kom også med erstatningskrav, fordi de hævdede at have haft helbredsskader. Og disse erstatningskrav understregede, at der var behov for ikke bare at snakke om de umiddelbare konsekvenser af ulykken, men også at snakke om de langsigtede helbredsmæssige risikoer for dem, der arbejdede på basen, da uheldet forekom. Det havde også betydning for Danmark, fordi der ligesom opstod politiske spændinger mellem USA og Danmark efter ulykken. Og det udløste en intens debat om Danmarks deltagelse i NATO og værdien af at have amerikanske militærbaser på det danske territorie.